som er de to mentorer for første år og andet år. Hvad kan vi sige, hvad er det vigtigste, vi skal fortælle om HF Base Camp? Udover at vi er altid her i det samme lokale og er en forholdsvis lille klasse, så er det særlige ved Base Camp jo, at der er en mentor. Ja, ja. Og det vil alle sige, at mentor, det har man da mange steder. Hvorfor er det særligt her? Jamen, det er rigtigt nok, man har en mentor mange steder. Men her, der har man den samme mentor. Så alle har den samme mentor, og den samme mentor er også klasselærer for klassen. Og er her på den måde stort set altid. Så det er et fælles samlingspunkt. Ja. Vi har valgt at vente lidt på hovedet, sådan at det er den faglighed, der ligger hos mentoren, der skal være omdrejningspunktet for, at det fagfaglige kommer godt til sin ret. Mm. Så man er teamlærer. Teamleder for det faglærer, der er på det år, så sikrer, at alle ved alt, hvad de skal om hinanden og om eleverne. Mm. Vi har også en-til-en samtale kontinuerligt med dem alle sammen. Og det er jo så der, hvor vi også er ret anderledes. Vi har ikke set andre, der gør det. Så har vi også det, vi kalder basecamp-timer, ja, som handler om alt det, man har brug for som menneske at kunne og vide noget om, når man så gennemfører en uddannelse, men som ikke decideret er fagene. Mm. Kunne du nævne nogle eksempler af det, I har lavet på første år? Ja, men i vores basecamp-timer, der har vi blandt andet arbejdet med kommunikation, som altså begreb, hvad er kommunikation? Hvad er fælles forståelse? Hvordan taler man med hinanden? Hvordan taler man med sine klassekammerater? Hvordan taler man med sine lærere? Men i det hele taget, hvordan kommunikerer man? Hvordan fungerer det teoretisk og praktisk? Og min klasse, der er på første år, hvor man har de allerfleste basecamp-timer, der har vi haft om kommunikation, men jeg tager tit sådan en mere sådan hjerne-approach på det, som jeg har opdaget virker rigtig godt, at man også taler om, hvordan hjernen biologisk fungerer med signalstoffer og hvad skal der til, og også for at nogle af de reaktioner og følelser, man har, som man selv kan føle er meget underlige og forkerte, de er bare hjernens ypperste forsøg på at passe på en. Så det er, man er ikke forkert, og der er ikke noget i det. Og nogle gange så har vi jo i hvert fald også, hvis ikke det var corona, bytter vi jo også undervisning, så vi kan undervise i hver af det, vi kan. Mm. Men vi kan jo sagtens sidde her og sige, at mentorerne er de vigtigste. Og det er fantastisk, og vi er gode. Ja. Men hvis nu vi spurgte de unge selv, eleverne selv, hvad vil de så nævne som særligt ved HF Base Camp? Her på første år, der siger de fællesskabet. Mm. Det at være i en klasse, hvor man har plads til at indgå i et fællesskab, sådan som man er. Ikke behøver at være bange for, om man er forkert eller anderledes. At man kan være med på sine egne præmisser, og at der er plads. Ja. Så giver det også et overskud til, at bare dukke op, og uanset hvordan dagsformen lige er, og så kunne være her. Ja. Fordi man også har lov til at trække sig, når man ikke kan. Så det at være i en klasse, uden at det bliver snærende, eller et krav, man ikke kan nå op til. Ja. Det er så interessant, fordi på grund igen af corona, og modsat hvad vi havde forestillet os, så har vores klasse jo ikke haft ret meget med hinanden at gøre, for de har simpelthen ikke måtte være sammen. Men når jeg spørger mine, eller udefrakommende spørger mine elever på andet år, så siger de faktisk stort set ordret det samme. De siger fællesskab, fællesskab, fællesskab. Jeg har aldrig været et sted, hvor jeg kunne være, og hvor jeg ikke følte mig forkert den første gang. Jeg er med i noget, hvor det er okay. Ja, jeg er anderledes, men det er vi alle sammen på rigtig mange forskellige måder. Fordi jeg tænker, at det er vel i din klasse som i min, at i virkeligheden er folk enormt forskellige. Ja. Enormt forskellige. Det er ikke sådan, at vi har sådan en masse. Nej, altså der er det egentlig fuldstændig ligesom i alle andre HF-klasser. Det er jo meget sigende for HF egentlig, at det er en samling af forskellige profiler, elever, der er samlet på en HF-klasse. Ja. Det er det også her. Men man er fælles om, at det er præmis, jamen vi skal det samme her, men vi er forskellige mennesker, og derfor kan vi godt få det til at fungere sammen. Ja, og vi bruger rigtig meget tid på at få det til at fungere, tænker jeg også sådan. Men det er jo noget, de unge først og fremmest selv etablerer ved at vise den her åbenhed og imødekommenhed. Åbenhed for sig selv, men imødekommenhed over for
andre også er forskellige. Ja. Så skal vi sige, at det var pinen for den gang.